Det er Martins uge. Ja, i aften. Ja, du er parat til i aften, ikke? Klokken 10, ja. Ah, den er altså alt for lille. Det ved jeg godt. Jeg skal prøve at finde en ny til dig. Du henter lille vand, ikke? Jamen, det, jeg kunne ikke, altså... Nej, du gør det ej. Peter! Jeg var nødt til det, Thomas skulle ikke. Må vi tage den nu? Jamen, prøv lige at høre, Ulla, jeg kommer til. Okay. Martin, hvad lavede du op i det træ, hva'? Er der sket noget? Nej. Er det alvorligt? Ja. Gør det ondt? Ja. Meget? Ja. Hvor hænger du maven? Rappte du grenen? Ja. Vil du være, prøv, Cecilie og Lotte, prøv lige at hente to soveposer, ikke? Skynd lidt. Det er godt. Så tager vi den her længere her. Spænder det lige, ikke også? Tag stille og roligt. Kom. Ja, det er. Bare slap af i bilen. Ja. Hvad er der sket? Prøv lige at ringe til 112. Åh, jeg tør at sige. Der er min telefon længere end i teltet. Okay. Åh, for pokker. Jeg skal lige have lægen til at se på dig, inden du får noget at drikke. Spejderlederen påtog sig ansvaret på lejrturen. Hvordan havde du klaret ulykken? Ambulancen er på vej. Det er godt. Jeg går og ser efter den. Ja, okay. Giv livet en chance. Lær førstehjælp.